Velkommen til Office 365 HQ TV, afsnit nummer 5. Jeg vil i dag vise, hvordan man kan tilknytte et SharePoint websted til Adobe Reader. Funktionen giver en rigtig god mulighed for nemt at navigere rundt i et SharePoint dokumentbibliotek direkte inde i Adobe Reader. Til de af jer, der ikke kender Adobe Reader, det skulle helst gerne være mindstedelen, men for en god ordens skyld vil jeg lige vise, hvordan man nemt og hurtigt kan finde Adobe Reader. Google eller en hvilken anden søgemaskine vil altid komme frem med Adobe Reader download linket som det første, når man skriver Adobe Reader. Et rigtig godt råd, når I henter Adobe ned, det er at fravælge alle de her valgfri tilbud. Der kommer en masse skrammel med, set med mine øjne. Men ellers er det bare at trykke installer nu, følg vejledningen der kommer, næste, og så har I Adobe Reader på jeres PC. Jeg har installeret Adobe Reader på min PC, så jeg vil ikke gøre det, men nu ved I hvert fald, hvordan I henter den. Inden at vi kan hente eller lægge det her dokumentbibliotek ind, så vil jeg lige hurtigt vise jer, hvordan man navigerer frem til det dokumentbibliotek, som vi nu vil bruge til at navigere rundt i. På vores SharePoint-site, jeg har lavet et testsite her, der ligger som regel et dokumentbibliotek. Det kan også være, at man har lavet et andet dokumentbibliotek, som hedder noget andet. Men klik på det, og op i jeres adresselinje, kopier URL'en frem til der, hvor der står /forms. Det er den URL, vi skal bruge inde i Adobe Reader til at tilknytte det her websted i Adobe. Jeg kopierer det, og så hiver jeg lige min Adobe Reader frem. Den kommer her. Svupti. Lidt større. Sådan her. Her der kan jeg sige, at jeg vil godt tilføje en konto. Jeg vil godt have, at det skal være et SharePoint websted. Man har også mulighed for at gøre det med OneDrive, Dropbox, Box. Men nu er det SharePoint, det handler om, så vi siger, at vi vil tilføje det her websted. Giv det et sigende navn. Kenneth Site. Og jeg har en URL, som jeg kopierede fra før. Den kommer ind her. Og jeg siger fortsæt. Nu går Adobe Reader lige ud og kommunikerer med webstedet, sikrer sig, at der er adgang osv. Og den fortæller mig så, at der er i øjeblikket ikke nogen filer herom. For ligesom at vise, at man rent faktisk også kan navigere rundt i det, og den har fat i dokumentbiblioteket, havde jeg tænkt, at vi lige kunne oprette en ny mappe. Vi kalder den mappe 001. Den ligger der. Og i den mappe, der trækker jeg lige hurtigt en PDF over. Den ligger der. Så nu har jeg i mit dokumentbibliotek en mappe, der hedder mappe 001. Hvis jeg går tilbage til min Adobe Reader, kan I se, der ligger ikke noget endnu. Den skal lige genopfriske. En hurtig og nem måde at genopfriske på er at gå hen til en anden mappe herovre i lageret, og så vi kunne se, at nu ligger der rent faktisk en mappe 001. Klikker jeg på den, siger åben, kommer jeg videre herind, så kan jeg klikke på min tidsplan, jeg har her, og sige åben den. Her der vil funktionaliteten fra SharePoint faktisk komme ind og sige, vil du tjekke den ud og åbne, eller vil du bare åbne den? Til eksempel her åbner vi den bare, og nu har jeg åbnet min Gantt-tidsplan. Som sagt, et super lille tricks til, hvis man vil arbejde med sine dokumentbiblioteker inde i Adobe Reader. Jeg håber, at det har været nyttigt for jer, og at I vil kigge med næste gang, der kommer et nyt afsnit af 365 HQ TV. Tak for nu.